du lidt? Jeg siger bare, at kun den har hvad profet Muhammad har sagt om naboskab. Må jeg sige? Okay, så ingen bare til slut. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mazala jihalu yawtayan Gud sende Gud lov og fred vær over ham, sagde Gabriel. Bliv ved meget at råde mig til at være god ved min nabo så meget, at jeg tror, at han vil bede om, at han skulle arve fra mig. Velgørenhed begynder i hjemmet, og profeten har sagt, at den bedste blandt mennesker er den, der bedste mod sin familie. Efter din familie er det din pligt at behandle din nabo godt, som fortalt af engel Gabriel, som fortsatte med at tilskynde profet Muhammad til at behandle naboer på samme måde, som han vil behandle sin egen familie. Bisa luan jika pun dalil dengan bahasa Aceh ni. Itu makan. Kan du? Dengan bahasa Aceh? Qalu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi yu'minu. Wa man ya Rasulallahi qala alladhi la yamun jawbah tikat bau tikat Gud sende Gud noget og fred vær over ham, sagde ved Gud. Han ikke er troende ved Gud. Han ikke er troende ved Gud. Han ikke er troende. Han bliver spurgt, hvem taler du om Gud sende Gud? Han sagde, ham hvis nabo ikke er sikker fra det onde fra ham. Profeten har sagt, at en sand troende er en sparer sin nabo fra sin hånd og tunges skade i ovennevet. Har de forklaret profet, at man ikke kan være en sand troende, hvis han ikke eller troende, hvis han eller hun skader sin nabo. Hvad er det han laver? Det var noget stort. Kulla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ma amamana bayman bada shak man das. Ini kan dengan dia bukan. Man bata sahana wajahu jahiku illa jabi wa huwa ya'lamu la huwa ya'lamu bi. Gud sender Gud når og fred vær over ham, den der spiser sig mæt og går i seng velvid, at hans nabo er sulten, tror ikke på mig. Også hadith viser, at I kunne symme af tredje fjende
god muslim er ved bevis at sin nabos behov at sove med en fuld mave, mens en nabo lider af sulten smerte viser mangle på tro. قال رسول الله hadis dole so Ha? dole so Ni kalan ya, ni kalan ya dengan dole so ibu po ay. Damos ko. tidak yo Ay ni kanay galay la pun lang ruang yo pa Sige, na mo. yo. Ya, ya dole so do. قال الله عليه وسلم يمنع جهوده أن إذا خشيت Kusine buku novel over Kusine buku novel over ham led inden for hindre sin nabo og beparede en flygt i sin mur. Gud hjælper dem, der hjælper andre, og den hadith bedre profeten om sin nabo skal gøre det nemt. Hinanden at lave med lettere. Det var så er jeg færdig med den her bog. Kan du forklare hvad